I dag er en meget stor dag, fordi Mathias, du har fødselsdag i dag. Så derfor laver vi bare en mega fed video til dig. Så bare se med. Ja. Kan du sige tillykke til Mathias? Tillykke, Mathias. Tillykke til Mathias. Hej, Mathias. Tillykke. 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 Det var lige de første. Der er mange flere. Tillykke. Tillykke. Jo, jeg er dansker. Tillykke. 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 Yay. Tillykke. Yay. Det var min klasse, det der. Så mangler vi bare af. Det her er det Mester Holm, Mathias. Han vil gerne lige sige tillykke til dig. Tillykke. Tillykke. Yay. Tillykke med fødselsdagen. Yay. Tillykke med fødselsdagen, Mathias. Hej til Mathias. Hej til Mathias. Så vil Tina gerne lige sige noget til dig. Hej, Mathias. Tillykke med fødselsdagen. Mathias, det var din fødselsdagsgave. Så hvis du godt kan lide den her video, så må du meget gerne smide en stor fed like. Så ses vi bare i min næste video, Mathias.